Hej så folkens, og velkommen til videoer. Jeg siger, at de ikke kunne kommentere til den. Det her nok synes lidt irriterende, fordi der står, vi spiller med Flokokatten Gaming. Og hvis der er nogen, der vil spille med ham, så skal I bare have min Steam-konto, hvis jeg er Steam. Min Steam-konto er Dragon Game 9. Og så er der sådan et billede af mig her. Sådan her et billede af mig. Okay, jeg kan lige vise det hurtigt på min iPad. Se. Min Steam-konto. Så skal I spørge, om I kan blive venner med mig. Og sådan noget. Og så kan I... Man kan få det til iPad. Så kan I bare hos I venner. Okay. Jeg har Totex Gaming som ven. Okay. Så... Så efter. Nu skal jeg lige gå ind på mig selv. Indlæser. Nogle gange kan min iPad godt være lidt langsom. Skal vi prøve lige igen? Nej, ikke bibliotek. Undskyld, det er den iPad. Yes. Så kan I se Dragon Gaming. Sådan et her billede. Online Gabriel, og så står der Danmark. Og jeg er i level 0. Og jeg har Dota 2. Magica Demo. Team Fortress 2. Free to play. Og så har jeg også min ønskeliste. Dota 2. Free to play. Frozen Synapse. Team Fortress. Ønskeliste. Nej, det er min spilmænd. Og ønskeliste igen. Det er Terraria. Og så er der Dragon Gamings gruppe. Men husk, hvis I vil gerne spille med mig, spørg om vi kan være venner eller sådan noget. For den her. Så den er måske lidt... Ja. Så farvel.